Vores problemstilling er, hvordan viser Jeffrey Epstein-sagen en dårlig side af The American Dream, og hvad fortæller sagen om magt, rigdom og muligheder for at udnytte unge i USA? Vi har taget udgangspunkt i sagen om Jeffrey Epstein og dokumentaren Filthy Rich. Sagen viser ikke kun alvorlige forbrydelser, men også hvordan økonomisk magt og forbindelser kan spille en rolle i retssystemet. Vi vil undersøge, om problemet kun handler om én person, eller om det også handler om strukturer i samfundet. Vores produkt er en magtpyramide, som viser magtforholdene i sagen. Øverst ser vi den økonomiske og centrale magt. I midten ser vi netværk og forbindelser til systemet som advokater og myndigheder. Og nederst ser vi ofrene, som har mindst magt og færrest ressourcer. Pyramiden viser, at sagen ikke kun handler om individet, men om relationer mellem magt og system. Når økonomiske ressourcer og netværk får stor betydning, kan det skabe en ubalance i retssystemet. Vi har analyseret, hvordan juridiske aftaler og forbindelser kan påvirke, hvordan sager behandles. Hvis borgere oplever, at magtfulde personer behandles anderledes end andre, kan det svække tilliden til systemet. Derfor foreslår tillid er afgørende i et demokrati. Hvis man mister troen på, at loven gælder ens for alle, kan det få konsekvenser for hele samfundet. Derfor foreslår vi større gennemsigtighed i retssystemet, strengere kontrol med særlige aftaler og bedre støtte til ofre. Hvis problemet er strukturelt, skal løsningen også være strukturel. Målet er at styrke både retfærdigheden og tilliden til systemet. Et retssystem er kun stærkt, hvis borgerne har tillid til det.